en nummer 11 på Manticoren. Der kommer selvfølgelig et ordentligt billede af den, men det ligner enden af en kæde eller noget armbånd. Det er kobber, men det ser også gammelt ud, så ja. Der kommer et bedre billede. En 1819 på Manticoren. Og jeg har gravet den op, og det ligger hernede. Det er rundt. En 10-øre. Og det er en 10-øre fra, jeg kigger lige, 1955. Ja, det er en mønt. ...38 hele vejen rundt. Og tænd pinpointeren. Der ligger noget rundt her. Jeg tror jeg lige kunne ane, at det var sølv. Altså, synes man ikke, det er en 4-skilling, eller hvad? Nej, det er en delfin 10-øre. Ja, ved du hvad? Sølv igen. Og den her mark har jeg simpelthen bare været igennem, jeg ved ikke hvor meget. Så, ja, ikke så ringe endda. En 45 på Manticoren. Og jeg kan se, der ligger noget grønt dernede. Ja, lad os se. Rødene ikke har størrelsen som en 2-øre. Og det er det også, ja. En delfin 2-øre. Ja, ja. Fedt. Ja, et diaemblem som et 5'er, 6'er på Manticoren. Meget lille, må vi sige, men fedt.